Goddag og velkommen til 21'erne. I dag har vi et interview med Thorstein Jørgensen, som vil fortælle os lidt om den første pestepidemi. Så har vi også et interview med Søren Jensen, som står i Messina på Sicilien, hvor han vil fortælle om, hvordan borgerne havde det i 1347, da pesten kom til Europa. Han vil tage os tilbage i tiden og finde ud af nogle svar. Goddag. Den første egentlige pestepidemi, vi kender til, er den justinianske pest, og ramte Pelusium i 541. Derefter Konstantinopel, hvorefter den spredte sig til lande omkring Middelhavet. Tak for det, Thorstein. Men kan du fortælle lidt mere specifikt om den sorte død? Ja, den sorte død udbrød i 1346 i Feodosia i Ukraine. Da Feodosia var en større handelsby dengang, som transporterede varer mod øst og vest, tog det ikke lang tid, for den sorte død var spredt over landet omkring Middelhavet. Tak for det, Thorstein. Og nu stiller vi om til Søren Jensen, som er på Sicilien i Italien. Og her vil han fortælle os om, hvordan pesten kom til Sicilien, og hvordan symptomerne var på pesten. I dag vil jeg gerne tage med tilbage til 1347, for at vise, hvordan det var dengang i Sicilien. Jeg er tilbage i 1347, hvor at pesten ramte Sicilien. I dag ses pestepidemien i Sicilien som den største skade i Siciliens historie. Og her har vi et offer mod pesten, mod byllepest, som vi kan se på en sorte pletter her. Jeg er gået længere ind i byen for at se, hvordan folk havde det, da pesten ramte Sicilien. Hvordan har du det med pesten? Jeg har mistet min bror, min søster, min mor og far. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre nu. Skynd jer at komme væk, før jeg bliver ramt af pesten. Jeg skal i hvert fald væk. Det var noget af en oplevelse. Tak for denne gang. Tilbage til studiet. Tak for det, Søren. Det var alt for i dag. Nu over til vejret. Velkommen til vejret, hvor vi i dag skal se på, hvordan pesten den bevæger sig fra Messina her på Sicilien og så op igennem Europa. Pesten kom, den sorte død kom gennem handelsskib, og så kom den op til her i midt Europa, hvor den så senere bevæger sig til Østen, til Norden og til Danmark, Sverige, Norge, og så også til Vesten, til Tyskland, Frankrig, Spanien.